Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget normal Fortnite, og vi har Billy med igen. Kæmpe yeet. Det er der nogen af jer, der er meget gerne til hende, og det kan jeg også godt forstå. Hun har så haft lidt bøvl med sin computer her i sidste par dage, så hun har ikke kunne spille. Men nu skulle det være fikset, så nu kan hun være med igen, så det er dejligt. Så vi har nogle games med hende, og så kommer jeg måske til at drille hende lidt. Kommer til at få hende til at dø i forhold til sådan nogle ting. Det er jo rigtig hyggeligt. Det får jeg nogle clips af her. Men selvfølgelig inden I får de clips hovedkørende ind i itemshoppen, så er I altså bare søde. Og så skal jeg også huske at sige, at I gerne må subscribe, hvis I ikke allerede gør det selvfølgelig, og også gerne like videoen, det er så stor pris på. Nu sidder jeg og tænker over det, for jeg skal snart på ferie. Så jeg sidder og tænker på, hvad skal I egentlig af ferie? Det vil jeg gerne vide, skal I til udlandet, eller skal I i sommerhus? Det skal jeg skal i sommerhus en uges tid. Hvad skal I? Skriv det ned i kommentarerne. Ja, hvor fedt. Ja, jeg er ikke glad for skinheder, men jeg rigtig godt lide den der orb der. Okay, jeg kan godt lide de her vinger her. De er kæmpe grænte, men jeg kan godt lide, de bevæger sig. Sådan, er det Ariana? Af, så... Hva? Ariana? Hva? Grænte? Ah! Hva? Hva? Ja, mega godt, når man lige skal skære joken ud. Det er perfekt. Ja, jeg er ikke så hurtig. I'm a slow thinker. I have low memories. Okay, yes. Yes. Jeg skulle lige sige, tænk hurtigt, vi hopper pleasant, og så ser vi det. Ja, nevermind. Det bliver salt. Jeg tror godt, jeg kan nå derovre. Jeg tror ikke, at nogen der joiner os umiddelbart. Så. Er der ikke? I don't think. Så er der lande her? Nej, men det er hotspot, så der... Jamen det er derfor, jeg troede, nogen ville lande her, for det der altid. Ja. Okay, jeg lander på sådan flint. Hvad hedder de? Flint knock? Flint knock. Flint knock. Knock. Okay. Knock, knock. Who's there? Billy. Billy who? Billy. Billy who? Nej, Billy Jean også det. Billy Jean. Jeg kan ikke huske din endnu. Not my lover. It's just a girl. Like that I am. Du er the one and only Miami Jackson. Nemlig. Well. Men dem skal vi ikke bruge. Nu er jeg excited, at jeg finder dem. Er en bold til hver? Perfekt. Wow! Oh my god! Jeg tager middag. Awww. Jeg skal nok. Det var ret sjovt. Jeg triller bare længere og længere væk. Awww. Det er jo personer, du skulle pick eggs, ikke bolle, du skal løse. Nå, pressure! Altså, jeg synes, du er lidt tyk. Dogskab, Lingeleo. Ja, også det. Du lader være med det der, det er pissefarligt. Nej, min vorm er stakker i. Ja, nu prøver lige det her chok-chok i. Kan man smadre? Hvad sker der, hvis man smadrer væggen her? Sender de så? Kæft, så griefer jeg lige en challenge. Oh, shit. Griefe, griefe. Na, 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 na. Hold i skub. Hvorfor er det ikke Minecraft, det her? Skub ud over. Skal I se, om jeg dør, hvis jeg hopper der nu? Det tror du gør. Du skubbede mig! Mission accomplished. Altså, dig der prøvede at skubbe mig, jeg skal lige binde om det først. Jamen, jeg gjorde det ikke. Nej, men det er dig, der fik mig sådan til at tænke på det. Jeg så et midkit. Hvor så jeg et midkit henne? Kant! Det var sjovt. Det var perfekt timing, men du lige prøvede på, altså, men skubbe mig ud, og så kunne du ikke, altså. Ja, yeah, nej. No fun. Very sad. Cry, cry. Cry, cry, cry. Hvor fanden? Han er sgu da ved at blive stor, ham der. Har du bare fundet mærke til ham? Ja. Bare der herovre øst, jeg ved ikke om... Ej, han er god. Der er en på mig. Okay. Kom. Jeg er love range. Okay, kunne du lade være med det der? Det er pissefarligt. Der er nogle andre sniper. Okay. Low ground warrior! Combat can be eat. Fordi de var den her gerne vil bo i. Wow. Shut up! Wow. Jeg siger mange tak. Wow. De var den her gerne bo i, der sneer det ikke, fordi det er sådan nogle hobbyske steder. Don't do it! Ush! Don't! Nej, godt. Cut! Revenge! Nu synes jeg... Okay. Hallo.
Har jeg unbindet at gå ud af vehicles? Det er simpelthen lidt... jeg sidder fast. Very nice. Vehicles. Det er der. Okay, yes, yes. Så, next. Wait, kan jeg tage... Okay, godt nok. Var det næste junk, eller hvad? Ja. Hvor er den henne? Længere over. Ja. Mangler jeg kun én. Den kommer i morgen. Oh my god. Vil have det deroppe, tror jeg. Han er om 62. Sorry, buddy. Hello. Nice. Og det har vi lige en gang. Ej, det går ikke. Det går ingenting. Hvordan? Mm-hmm. Har du også startet, at jeg tænkte, var det en anden, der skød bagfra? Nej. Bare dig, der lige jonker det hele der. Det er super duper duper. Han satte Han satte 3 traps. Ja. Yeah. Og der kommer nogen nu. Fuck, jeg fik chok. Oh my god, jeg har lige skinnet for stor snemmen hele mit liv. Not funny, not funny, not funny, not funny. Hold, jeg er ked at sige, men du skal bruge hjernen her. Ej, mener du det? Mhm. Der er min miste. Han lander bag mig. Han er på mig. Han er nok. Guld. Han er død. Jeg dropper også en der, så der er den anden en. Og vil en bandage. Nå, jeg lige har slået en spand. What? Hvad fanden lad? Hvad skete der der? Du fik ham. Nearly cleared out. How? Hvordan fanden virker det? Men nu vil jeg altså gerne med have nogle kaldesmester. Han er lige her. Han er low. Danmark! Hvordan fanden fik jeg ham? Det forstår jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der skete. Det ved jeg ikke. Input chok ved han ind i min stink og døde. Det tror jeg måske. What the heck? Kom bare. Ja. Victory. Nice. Det er en, der sniger sig bag dig. Jonesy. Han er lige... Hvad så? Kom an, combat! Han er den anden fucking ikke tilt. En nok. Ikke tilt. Han er den døde. Nice. Ej, vent, så skifter jeg tøj farven. Nu patser jeg min backpack, jeg jo ikke mere! Ej, det ved jeg. Okay, på det igen. Hvad sagde du der? Altså, matcher min backpack ikke mere. Og back, okay, ja. Ja, okay, yes, yes. Super. Hvad troede du, jeg sagde? Jeg hørte det som vatpik, jeg ved ikke hvorfor. Jeg har ingen idé om hvorfor. Jeg har bare fundet det. Jeg har virkelig ingen idé om hvorfor, jeg hørte sådan det, men det gjorde jeg. Over. Ej, stop nu, den blev ved med at skyde. Jeg kan ikke holde op med at skyde. Jeg er nødt til at switch mellem alle mine våben, så den ikke skyder. Selvfølgelig hullet. Det er hårdt, det her. Mhm, det tror jeg gerne på. Okay, der er det. Skaldet en her, men der er to. Skaldet den anden af dem. Nice. Jeg var sådan. Det er ikke lige. Der er noget. Det er en nok. Nice. Jeg er chok special. Ja, han har prøvet at komme ind til hans ven. Han er lige mig. Okay. Den er død der. Mongo med hat. Okay. Åh, oh, han sidder der. Han død. Nice. Jeg har flere. Oh, jeg har bål herinde. Det er noget tunnel, vi er inde i her. Åh. Oh. Men det er de bygget bare lige. Hvor fucking tryhards? Jeg sætter dem over, hvis vi bare skal derop. Er det ikke er det launchpad, så her? Der står launchpad her. De er ej, nu er jeg inde i min egen storm. Det er lidt uheldigt. Hans. Så er der to bag os. Han stikker af, skal du. Jamen på skjold. Ikke en, ikke mere skjold. Au! Åh, du er først sted. Kan jeg lige... Han er lige derinde. Han er lige bag dig, bare. Er du i liv? Nej. Tænker, kan du smadre den der? Åh. Altså, hvorfor er det alle bare vil lege med traps? Hvorfor helst er det ikke min guld der, lille hylde? Det har ham skarlet for før. Oh my god, han var irriterende. Det var ham for før, der stak af med meget lidt HP. Ja. Look how stupid I look. Comings. I look so stupid. Oh, Edwin. Der er lige et par kister her på vejen. Look at me. What is this? Altså man kan what sige, noget af dit hår det matcher jo lame, man. Ja, yeah. Men nej. Ja, nu er mit hår jo endnu grim, og nu matcher det jo ikke min måde. Helvede. Ej.
Det er så mærkeligt, håret vender sig. Hun er kridhvid. Hun er knocked. Nice, hvor fanden. Okay. Her kommer Sukasen. Det gør den nok. Har hun combat derom? Skal lige have. Idéet, nice. Hvad er fanden for jer kills? Der kommer nogle flere. Okay. Not today. Der fik jeg et. Nice. Der er en kæreste mere her. All to girlfriends. Another one. Okay, hun er. Nice. Jamen det finder jeg aldrig rent noget der. Så det er perfekt. Det er teamwork. Okay, chill out with that. That hurt. That was de har sådan han en... Han sådan... Okay. Han har ikke mere end baller. De okay, hader baller. Okay, jeg tog bare en, der er bare as fuck. Har du ikke den, du kan smide på ham? Nope. Oh, de har, okay, så er der en deroppe også. Okay. Hun har ramt 2x34. Der er en på afstand. Okay, jeg kan ikke ramme et par gange igen. Han rører ned ham der, snakker han rigtig really bra. Han er helt. Ui, ikke om det der. Åh, oh, au, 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 au. Oh, okay. Helt over. Helt. Oh fuck, der kunne ikke. Så jeg kom bare ned, hvis jeg tror, han kunne det. Okay, I'm gonna try this. Ja. Nej. Nej. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er det. Han kunne faktisk slet ikke høre. Okay, hun har ramt 3x39. Okay, wait der. Okay. Ish. Right, guys. Der er en mand meget low. Nice. Den er meget low. Okay, super. Så kommer jeg bare lige her og siger, hallo. Yeah. Hallo. Og I kommer hernede. Wait, what? Nå, det er en. Okay, den anden er mig. Jeg tror, jeg holder i bål ved siden af mig. Okay, han er gået lidt væk. Prøver lige, han tager den trap ind i huset. Cool. Ja, jo, lad os bare gå op i den her. Okay, så skylder man lige foran, hva'? Okay, fair nok. I see how it is. Så er lidt bedre end dig, hva'? Ja, åbenbart. Hvorfor reagerer Siri på det? Oh my god, min Siri er simpelthen... Siri, hej Siri! Siri er simpelthen retard, du. Jeg forstår ikke rar, mand. Nej, det er meget sjovt at have nogle gange. Nej, hvornår vil du bruge hende? Det ved jeg ikke. She's just a little cunt. Hvad er nu sidder i? Jeg kan lande på dem. Jeg lander i træet. Men... Derovre. Nå, sådan er det. Okay, han er en kommer. Jeg glæder ned, jeg glæder ned. Oh. Jeg har skaldet den ene. Han fikser mig. Den ene har 60 HP. Han prøver at komme op først. Han har 60 HP. Ja, nice. Det er så også uheldigt, at min fucking combat ikke skader en absolut skid. Det er lidt uheldigt. Oh, nice. Hello. Ja, nice. Han havde et midkit. Ej, det er fint. Hernede eller andet sted. Der er en, der er lige under os. Så. Det er ikke lige ham fra før. Okay. Ja. Ah, der er 80. Au, au, au. Den er en i skubben. Nå, jeg prøver. Okay. Jeg har sat traps. Okay, han har ramt 4 skjold igen. Oh my god. Åh, oh, nice. Uhuhu. Godt, han skjold den anden, men han har fået. Nice. Godt, du lige. Super carry der. Du er i vejen. Jeg rammer ingenting, eller jeg rammer ingenting med min shotgun. Skader bare ingenting. En ramte 90, cirka 80. Det er lige mig. Au, hvor er han løsning? Hvor er det? Sæt han den trap mig der? Okay. Ja, jeg vil. Åh, der er en trap hernede, så jeg kommer. Han død. Der var en herinde! What? Ah, der var lidt på wanker derinde. Ja, ja. Okay. Altså... Jeg prøver, at jeg går derind for at bruge bål. Det er faktisk ret uheldigt. Hvis nu zonen kommer derover, okay. Ej, det... Oh my god. Det er sgu da en træs, må dø på. Stedet en bold den ene anden. Det er jo bitte på. Sidste henne.
Hvad er det, har mistet en bold? Men så de to under dig, men så de alle tre under dig. Hvor lige nogen af dem ikke tør nogen. Og big bones. Åh. Oh. Det er jeg alligevel vente med, men okay. Hvad skider jeg bare, mand? I går bare lige over igen. Super. Der er en bold her også. Ja, så de andre, de går lige bag dig. Ja. Vent dem på stille, den bold der. Hænger den i træet, eller hvad? Jeg tror, den er oppe i træet. Jo, den er lige oppe i træet, du kan se dem. Foran dig, tror jeg. Deroppe på de blade, der lige er der. Ja, nå. Det er jo lidt. Det er rigtig hyggeligt hernede. Det er lige mig. Åh, han er lige det. Super, så skader min shotgun ingenting. Han kunne ikke... LOL. Og så er den anden på ham sammen. Og han kom selvfølgelig op. Nej, han kom ikke. Det bare mini nu. Mini. Han er sådan sneger. Mini. Jeg kom ned her. Ja, jeg tror, han dør stormen lige med ham, der du dræbt. Jeg prøver simpelthen at komme ned. Han er over dig. Der er to. Åh, oh, der er to. Okay. Bare hold ham. Ja, ja. Det var, det var lidt små intens det der. Ja, det var det. Den var for billig, den der, fordi hun døde i en hytte. Hey, billig, kommer du ikke med ind i hytten? Hey, din kæreste er ved siden af dig. Boffin. Boffin. Spotted the enemy. Alright. Han er bare bange. Jeg kan ikke fjerne min glider, så jeg kommer lige så stille ned. Oh my god, det var egentlig på mig, oh my god, bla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 l
Fanden du. Oh fuck, jeg har aldrig skidt en så stor fisle, mand. Det har du da sagt engang i dag. Jeg kan ikke blive ved med at være f***. Altså. Hold nu op. Kant. Har vi det bare sjovt i dag? Nej. Drum shotgun. Du bruger det ikke endda. Åh. Jeg har en kopper til dig. Oh my god. Nu har vi det sjovt. Nej. Lille smule. Nej. Åh. Enoch. Hvor er der landet lige på mig? Ja, der er så også en bagstand, der skyder. Kom her. Jeg laser 2. Okay, jeg vil snakke. Han har ramt ret meget af ham herinde. Okay, så ja. Okay, han død. Han død. Der er 2 traps herinde. En anden, han skyder mig ned. Jeg vil bare spige flæs bygninger med granater. Prøv at se, du kan få en ind, hvis du... Jeg har passet, at han kigger. Han har ramt 100. Der er en knocked. Det er kæmpe go på. Jeg finder sig lige. Han er skaldet, han har 10 OP eller sådan noget. Nice. Han er dead. Party, jeg spige ham. Oh my, oh god. Jeg bliver bare ved med nogle hate. Ja, det er så fint. Jeg ved ikke, om det rammer mere nu.
Et og en, nej. Ja. Nice. Han er bare laser, ham der. Ouch. Okay, okay. Jeg kommer. Jeg skal se, jeg kan stadig have det her. Ja da. Hvad mig er den i tak? Ja, det er den. Nej, den er ikke. Okay, tæt på.